Jeg hedder Frederik Fausinger og indehaver af flere Danboligbutikker her i Gentofte Kommune. Villaen, jeg meget gerne vil vise jer, ligger på Sødalen nummer 20 i Gentofte. Og her, jamen der vil man værdsætte beliggenheden rigtig meget. Man er i kort gåafstand til den nyrenoverede Gentoftegade, hvor der er et hav af butikker til dagligdagen. Der er specialforretninger, der er Emery's, Joe and the Juice. Der er sågar også en lokal biograf. Kvarteret er utrolig hyggeligt. Der er en masse flotte villaer, og udover det, jamen, så vil man værdsætte, at der er mange legekammerater til børnene. Man bor i kort gåafstand også til Bernstorffparken og ikke mindst Gentofte Sø. Er man afhængig af tog, jamen, så ligger Gentofte Station også inden for kort afstand. Nu vil jeg gerne vise jer ejendommen. Nuværende ejer har over en årrække lavet en meget smagfuld renovering af ejendommen. Denne stue har fungeret for nuværende ejer som opholdsstue. Det man straks vil bide mærke i, det er det dejlige lysindfald, der er fra syd. En suite med opholdsstuen, der har vi endnu en stue, og den fungerer i dag som tv-stue. Fra opholdsstuen er der adgang til køkkenalrummet, og der er ingen tvivl om, at det her rum i det daglige virkelig vil være hjertet i huset, og det er her, man tilbringer rigtig mange timer. Selve køkkenet, jamen det er fra Multiform, og det man også vil sætte stor pris på, det er ikke mindst den her svenske kakkelovn, som virkelig kan gøre det hyggeligt i de kolde stunder. Fra køkkenalrummet er der direkte udgang til terrassen, hvor man kan nyde solen fra både øst og syd. Noget af det, jeg synes, der er meget vigtigt at fremhæve ved denne villa, det er, at det er et sted, man kan bo i mange, mange år. Her, jamen, der er vi i husets værelsesafdeling, som består af 3 soveværelser. Og når børnene ellers er små, jamen, så kan forældrene have soveværelser her ved siden af børnene. Udover det, jamen, så er der adgang til gæstetoilet og badeværelse. Når børnene er blevet så store, og man gerne vil lidt på afstand af dem, jamen så er det her master bedroom et drøm af et værelse. Jamen det siger sig selv. I et master bedroom, så er der direkte adgang til et badeværelse, og det er rigtig lækkert. Udover det, jamen så vil man sætte pris på udsigten over kvarteret. Der er rigtig god skabsplads, og naturligvis også adgang til et walk-in closet. Et andet aktiv ved ejendommen er underetagen. Den er meget anvendelig og oplagt til teenager eller au pair. Den er delvist drænet, og der er også gulvvarme i en del af den. Villaen ligger på en rigtig dejlig grund. Der er flere solterrasser, så man kan nyde solen både fra syd, øst og vest. Udover det, jamen, så vil jeg fremhæve haven her, hvor der er god plads til boldspil og leg. Der er fine, gamle frugttræer. Foran ejendommen, jamen, der har nuværende ejer fået etableret en dobbelt parkeringsplads, og så er der også en garage til cykler eller hvis nu man har en ældre veteranbil. Ønsker I en fremvisning af denne dejlige ejendom, jamen så kontakt Danbolig. Jeg glæder mig til at høre fra jer.